Hej, jeg er taget ud for at fiske lidt og samtidig lave en lille instruktionsvideo, setup video af hvordan man fisker præsten og fidusen. Der har været en del spørgsmål, så derfor så vil jeg kort forklare hvordan I bedst og mest optimalt rigger det her setup. Her har vi præsten, der ligger her i de her 5 farvekombinationer, og nedenunder har vi fidusen, der kommer i 7 farver. Præsten skal rigges op med en 6'er trækrog i en springring. På den måde så lever krogen frit, og så får man en meget bedre krone. Nu vil jeg lige vise jer hvordan det ser ud hvis I gør det med en perle. Der er nemlig mange af jer der har spurgt hvordan det så skal, om man skal bruge en perle. Det her, det er et setup med en perle. Der bevæger krogen sig altså ikke særlig frit, så derfor vil den kroge dårligere. Så når I fisker den, så fisk den på en springring i stedet for en perle. Det jeg også gør, det er at jeg fisker den direkte på fletlinjen. Det der er vigtigt når I fisker med sådan en avn som præsten, det er at fletlinjen er tynd. Jeg anbefaler 0,10 til 0,14 mm og gerne i de mørke nuancer, det vil sige grøn, smoke, sort. Ikke hvide liner. På den måde så vil I kunne kaste de her godt og vel 5 gram noget længere ud. Så det er måden I fisker den på. Fidusen den er lidt mere taknemmelig, fordi den kommer allerede som den skal være. I kan næsten fornemme at den lever frit i springringene. Den kan I fiske direkte på fletlinjen, eller I kan fiske den bag et bombarderflåd som et mikroblink. Det er underordnet. Med bombarderflåd kan I selvfølgelig fiske den lidt længere ude. I skal sørge for at fiske begge avn utrolig langsomt. Jeg vil lige vise jer nu forskellen på præsten og på originale truta i vægt. Tænder lige min lille vægt her. Sådan der. Og så vil jeg først lægge den originale truta på vægten. Den vejer 11,3 gram. Og så vil jeg lægge den præsten på. Den vejer altså 4,4 gram. Og hvis jeg lige lægger dem op ved siden af hinanden her, så kan I se, at der er ikke voldsomt meget størrelsesforskel, så den er altså næsten 3 gange så let. Og det er derfor den er så effektiv. Det er netop fordi, at den er 3 gange så let, og den har de rigtige farver, og den kan spinde så ultra langsomt. Jeg vil nu vise jer, hvordan den skal fiskes i vandet, og senere vises, hvordan fidusen skal fiskes. Yes, vi skal til at fiske lidt. Jeg vil nu prøve at vise jer, hvor langsomt at præsten her, den skal fiskes. Så prøv at følge med. Afhængig af hvor dybt det er der hvor I... Nej! Der var hug. Afhængig af hvor dybt det er der hvor I fisker, så kan I jo lade den dale, eller I kan fiske den ind med det samme. Fisker I den med det samme, så går den altså kun 10-20 cm under overfladen. Og det her det er tempoet, hvor den skal vugge bedst muligt.